Så er der simpelthen kommet øh, super luksus fashion øh, her i item shoppen. Og det er et samarbejde mellem øh, Epic Games og øh, Balenciaga. Et øh, luksus øh, tøjhus, øh, som laver totalt øh, dejligt luksustøj. Øh, de findes både i fysiske butikker og på nettet. Og øh, jeg synes tøjet er lidt peberet. Men øh, nu er det simpelthen, de har designet noget her til øh, Fortnite, og jeg synes, det er super lækkert. Prøv lige en gang at se her. Hun er simpelthen for fed. Hendes øh, outfit her, øh, den øh, reagerer simpelthen, når man dræber nogen. Så det går fra sølv til guld. Både hendes briller og hendes trøje. Vi kan lige kigge herinde i øh, de forskellige styles, der er. Man kan se hende her. Så skifter hun, øh, når man dræber nogen. Og se brillerne, det er totalt fedt, må jeg nok sige. Og her så er hun bare helt almindelig sølv. Jeg er helt vild øh, med hendes outfit, jeg er helt vild med hendes bukser. Øh, hvis jeg havde været lidt yngre, så havde det været mig, der havde været det der tøj, det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Det er totalt lækkert. Der er en backbling her, selvfølgelig med deres logo på. Vi kan lige prøve at scrolle ind en gang her. Deres logo på hele tasken. Det er jo rigtig god reklame for dem, det her må man nok sige. Det er et godt samarbejde, de har fået sat i stand. Game Night. Han fås også i to forskellige styles. Han er her, hvor hans ben og øh, arme, det er sølv. Prøv lige at se her. En gang. Og ja, det er det bare fedt. Det er virkelig, virkelig flot designet. Og vi har selvfølgelig også lige fået øh, Lama med der midt på. Og både deres logo og Fortnite heroppe. Øverst kan man se her. Blot samarbejde, må man sige. Så findes han her, hvor han er i sort. Helt sort. og han er altså også meget fed. Er det er faktisk nok lidt federe. Han har også sin backbling Skate Pocket uh, Duffel. En, uh, en tyk taske, må man sige. Jeg kan bedre lide hendes faktisk, men uh, det er jo sådan set smag og behag. Man kan købe hele bundlen her for 1.800 V-Box, og man sparer 900 V-Box. Lad os kigge her på den næste bundle. Her har vi Fashion Banshee. Hun er også bare cool. Prøv at se os. Og der er godt nok glimmer på hende, må man sige. Hun skinner. Og denne her style her, vi kan lige gå og kigge på b 2 der er, må det også være sådan, når hun øh, dræber nogen, så skifter det som en farve, kommer her ned fra lige nu, Er hun rød. så er hun her kun øh, i guld. Det er et meget fedt, fedt sige. Hun har også en back bling. bare ganske almindeligt sort også med øh, Balenciagas øh, logo på. Der har vi Doggo her med en Fortnite-trøje. der os gå ind og kigge en gang. Han findes simpelthen øh, i hvid. Og prøv en gang lige at se her på ryggen. Man kan købe den her trøje inde øh, på deres webshop. Der står simpelthen Retail Row, Og så må man simpelthen gå ud fra, at øh, hele vejen ned der på alle de her forskellige sprog, så må det næsten være, øh, at der står Retail Row, Det må man næsten gå ud fra. Totalt fed. Så findes han i, i rød, cool nok, og i sort. Og der står selvfølgelig det her på ryggen på alle sammen. Fed trøje, man må man sige. Så er der hans back -bling. Der må næsten også stå deres logo på neden. det gør der også. En øh, ganske almindelig rygsæk, synes jeg faktisk. En af mange af dem, øh, som... Folk har i skoletasker også. Bare med et andet mærke her, herhjemme. Så er der denne her øh, dans. Lad os lige prøve en gang at høre den ordentligt. Det er simpelthen The Look. Jeg ved slet ikke, hvem der har lavet det her nummer. Jeg kender det ikke. Øh, men det er... Ja. Det er fint nok. Det er meget fedt, som hun danser, må man sige. Så der er der en uh, pickaxe. Speed sneaker. Lad os kigge en gang herinde. Hold da op. Der er i seks forskellige styles. Den uh, er her i hvid. Så har vi en i sort. Og ja, der er selvfølgelig nede på håndtaget hernede, kan man se et B for deres uh, logo. Så er den i blå. Åh. Og helt hvid, den anden havde, hvad ser her, den havde sort sol. den her, den er helt hvid, og så er den her i øh, grøn. Det er så ikke lige min farve, men øh, ellers er det meget fed farve. Lad os prøve at høre, hvordan den, den øh, lyder en gang. Et ordentligt klask, må man nok sige. Så har vi denne her, Parasail Purse. Altså, vi har en taske her, som glider, og så ryger der simpelthen, øh, hvad er det, der ryger ud af den? Det synes jeg er faktisk meget svært at se. når det er, B er der ryger ud af den. Den er faktisk meget fed. Meget godt fundet på. Og den siger ikke så meget, så det er lige mig. Lad os lige prøve at slå den ud en gang til. Ej, den er faktisk meget fed. Det er en fed glider, må man sige. Så er der de her signature look. Et rap. i sølv. Jeg synes, det ligner meget et, som vi fik i, i sidste sæson. Jeg os kigge herinde, og det er kun den. Som vi fik i sidste sæson. Øh, jeg kan ikke huske, om vi vandt det, eller om vi kunne købe det, men jeg har i hvert fald et, der er sådan der helt sølv. Og her så er det meget guld. Er det ikke guld, sort, sort sølv. Jeg skal lige prøve at recycle de her modeller. Pump. E. Det var en mærkelig sniper, de har fået her. Og en pistol. Rocket launcher. Og båden her. Cool nok. Den koster 1.600 V-Bucks. Man sparer 1.300 v Så det er faktisk ret meget. Øhm, så det er faktisk, at hvis man bare... Øh, lige hernede kan man se, at pickaxe koster 800. Og... Den her øh, glider koster 800, så man får faktisk øh, de her rap med helt gratis. Det ligner godt nok, at man får tre wrap med, men øh, altså, jeg kan kun se to herinde. Der er måske en længere nede, jeg har misset. Der var simpelthen en længere nede, jeg havde misset. Der er simpelthen et guld her. Og den er også fed, må man nok sige. Så man får faktisk tre rap med øh, helt gratis, hvis man øh, køber denne her bundle. De to andre bundle med de her skins i, de koster som sagt 1.800 V-Box, og man sparer 900 V-Box. Hvis ikke man som sagt har råd til at købe de her bundles, så kan man købe de her skins hernede. Vi har pigerne, de koster 1.500 V-Box, og drengene 1.200 V-Box. Har vi dansen til 400 V-Box, glideren til 800 og de her wraps til 300 v box Og så har vi pickaxen til 800 V-Bucks. Så det var faktisk øh, nogle meget fede bundler. Og det er meget godt øh, fundet på det her med at få et, øh, et øh, fashion house til at øh, designe tøj her til de her skins. Plus at man også kan købe øh, noget af det inde øh, på deres hjemmeside. Tak fordi I så med. Og jeg håber at I kunne bruge denne her video. Og så rigtig dejlig dag til jer alle. Hej.